Jeg skulle have været skakspiller. Pludselig kan jeg se det. Jeg skulle have været bungeejumper. Lytte til abe. The skak chest to end all enemies. Enemies. Jeg ville være taber. Og stjerne samtidig. Som i en tegneserie. Eller som den lækre mand, der bor i New York. Jeg ville slå de dejlige piger på nummi. Adskilt af hende. Jeg ville kysse. Og jeg ville hoppe i hele verden. Jeg ville have alle de dejlige damer. Bruge nogle af alle mine penge. Er det ikke rigtigt, Bente? Jeg ville spørge om hvor de dejlige damer bliver af. Er det ikke rigtigt, Bente? Og hvor de kunne sove. Baby. Og hvor de kunne finde det samme liv igen, som de havde før i tiden. Jeg ville blive ved den dejlige strand. Men det kunne jeg bare ikke. Klam mad. Mindes tiderne fra de gode gamle dage. Og dem fra torsdag ville jeg huske. Alle de dejlige dage. Vil jeg bare her godt hoppe igen, ikke også? Det håber jeg bare, du kan forstå. Jeg ville rykke skakhesten igen, mormor. Dem fra mandag til tirsdag, fra torsdag til milliarder dage. Men jeg er tilbage, mormor. Jeg ville bare være stjerne igen. Og jeg ville blive kendt. Jeg kan ikke vente. Når jeg bliver stor, vil jeg være bungeejumper. I næste liv vil jeg måske blive det, og måske også lægge os hen der lige der. Det går i mormor.